Velkommen tilbage til Sira 2-lejren her i næsten 4 kilometers højde. Heroppe bagved der går Signe og gør sig klar. For i dag der skal hele holdet jo fra Sira 2-lejren ned til Barranco og Barranco-væggen. Herude bagved der kan man se, at vejret er blevet bedre, end det var i sidste program. I det fjerne kan man ane vulkanen Meru, som er den næststørste vulkan i området. Holdet har det godt, sådan set. Folk kan godt mærke højden. Og jeg har jo det her problem med mit hjerte. Det er vendt tilbage her til morgen, men nu må vi prøve at se. Vi prøver at give det et skud, og så går det jo, som det går. Der var ikke nogen, der sagde, at det her det skulle være let, og det kan jeg garantere for, at det er det altså heller ikke. Velkommen til 3. afsnit af udfordringen Kampen mod Kilimanjaro. 14 nordjyder kæmpede i 10 døgn på friluftsfærdigheder i TV2 Nords serie Udfordringen. Et barsk instruktørkorps udsatte deltagerne for en række vilde og grænseoverskridende prøver. Vinderen blev 26-årige Signe Thomsen fra Aalborg. Nu tager hun sin mor Susanne og ekspeditionsleder Jon Lindberg med til Afrika for at udfordre sig selv igen. Sammen skal trekløveret indkassere hendes første præmie, bestigningen af verdens højeste fritstående bjerg. Det her er udfordringen Kampen mod Kilimanjaro. Det var en våd dag i går, og nat. Eller det stoppede egentlig med at regne sådan ved aftentid, da vi lå os ind i teltet. Men inden vi nåede op til campen, der er der sådan rimelig meget, der er blevet rimelig vådt. Så det er noget af det her, der er vådt, og lidt af soveposen og liggeunderlaget og sådan noget. Jamen altså, vi har jo altid lidt snor med som tørresnor. Og så er det bare fugten, der... Vi laver fugt, når vi lægger os over, og det skal ud. Og det begynder altså at tyde på, at vi ikke får så satans meget solskin fremover. Så det er ud med dem og få dem tørret. Så jeg håber, de bliver tørre til i aften. Vi kan sove godt igen. Det smager bedre, end det ser ud til. Jeg har vågnet mange gange. Jeg tror lige så meget, det er, fordi jeg har taget alt for meget tøj på. Så jeg havde sindssygt varmt, og så sindssygt ondt i hovedet. Jeg frygtede lidt for at vågne op med mega ondt i hovedet, og så skulle på en lang vandretur igen i dag. Men den er gået væk. Den er gået væk. Men natten har været lidt lang, det har den sgu. Ondt i hovedet, det får vi. Ja. Det skal nok gå. Og så skal vi bare tænke, at de er her for at hjælpe os. Så det skal nok gå. Helt sikkert. Og nu får vi tørret noget tøj i løbet af dagen. Ja. Så er vi godt kørende til i morgen. Jeg har prøvet på at tørre støvler her i et par tørre sokker. Fordi jeg har ikke, jeg har ikke ekstra såler med, så dem har jeg taget ud. Ja. Håber på, de tørre i løbet af dagen. Ja. Dagens vandretur bliver en af de længste, som ekspeditionen skal gennemføre. Cirka 10 timers benhård vandring venter forude. Først skal deltagerne vandre næsten 1000 højdemeter opad til punktet Lava Tower. Herefter går det nedad 950 højdemeter ned i den dybe Barranco-dal, hvor næste lejr ligger ved foden af den legendariske Barranco-væg. En 360 meter høj klippevæg, der rejser sig næsten lodret op, og som ekspeditionen skal forsere næste dag. Ja, okay. Yeah, I'm here at the Sira 2 camp. Yes. I'm good. Yes, now I'm going to the feeling the Camelback. Humøret er højt til trods for, at det er hårdt. Sira 2-lejren er nemlig et af de få steder på bjerget, hvor man sommetider kan få en smule mobilforbindelse. TV2 Nords Robert Bedsted opdaterer redaktionen hjemme i Danmark om både ekspeditionens fremskridt og problemerne med hans hjerteflimmer. Og en rørt ekspeditionsleder Jon Lindberg kan få en kortvarig snak med sin familie i Danmark. Ja, der var sgu lige forbindelse hjemme til. Og det betyder bare noget, altså familien derhjemme, ikke? Og det her med at altid tage på eventyr, det er fedt. Men man bliver bare rørt af at være i naturen. Det er, familien derhjemme betyder bare rigtig meget, altså. Så det er sgu dejligt, når man lige kan få en forbindelse hjem til lige... det gør godt, altså. Og så bliver man bare rørt, fordi livet er bare stort, altså. Ja, og vi er sgu bare heldige at være her.
Det går opad. Det er faktisk ikke så galt at gå i det her, men det er satme hårdt. Altså, det er bare et langt sejt træk. Altså, man kan virkelig mærke, at man er kommet over 4.000 meter nu. Så det er egentlig sådan pænt jævnt i forhold til noget, det vi er gået i, hvor vi er gået på klipper og sprunget. Her er det bare sådan en fin stigning, men det er sindssygt hårdt, altså. Så der er sådan mere ro på i dag. Folk koncentrerer sig om at gå og bare følge trop, altså. Godt. Det er jo vigtigt at drikke noget vand. Der er det skat med smart med sådan en camelback her. Vi er lige for foden af Kilimanjaro. Man kan næsten gå og røre ved det, når man går. Vi er tæt på. Den skam er også diset, men man kan næsten se det. Det er cool. Så kom vi lige lidt længere op over skyerne, og i selv samme sekund, jeg fandt solbriller frem, så kom alle skyerne, togen. Så det er lige med at holde øje med, hvor folk de er. Jeg vil skyde på, vi kan se 50 meter frem eller sådan noget. Så det kommer lynhurtigt. Så lige som man kan se i bjerget, så er det sgu væk igen. Og solen, den er deroppe. Så det er med at kigge på fødderne, hvor man går. I næsten 4,5 kilometers højde er luften tynd og ilten sparsom. Hver eneste bevægelse er langsom og krævende. Den tynde luft, stilheden og erkendelsen af, hvor lille man er på bjerget, gør de fleste ydmyge. I dag er det Signe, som rammes. Man får tid til at tænke, når man går der og kigger ned på sine fødder, og tager et skridt ad gangen i meget, meget, meget stille og roligt tempo. Hvad tænker du på? Min hund. Det virker helt åndssvagt. Man bliver bare lidt blød i knæene heroppe. Jeg har ikke hørt, altså jeg ved jo ikke. Jeg ved godt, det går fint. Min lillebror passer på. Men der skal ikke så meget til, når man er heroppe. Så jeg glæder mig til lige at høre fra ham. Hvor er det åndssvagt, mand. Øje mod Lava Tower. Det er sgu da strækkende træk, det her. Men lige nu er vi på sådan lidt et flat plateau. Det gør det altså lige lidt nemmere. Lava Tower er en næsten 90 meter høj lavaklippe, der rejser sig op på kanten af Kibo-krateret. Efter næsten 5 timers hårdt slid når ekspeditionen frem og kan holde frokost ved foden af klippen. Endelig. Lava Tower. High five. Det holdt hårdt. 4.600 meter. Fuck mig, det kan godt mærkes. Og det behøver du ikke, men det er hårdt. Jeg har aldrig været så presset hele mit liv før. Ups. Det er jo barsk omgang, hva'? Mm. Det er noget af en stigning. Det kræver sit af kroppen. Og jeg kan godt mærke, at man er i liv. Jamen også fordi det er sådan noget... også fordi det er sådan noget, hvor det bliver bare ved og ved, ikke også? Jeg tænker, stop dog. Jeg kan ikke mere. Ja. Jeg vil gerne nedad nu. Ja, det er. Ja, det er virkelig, det er hårdere, end jeg havde regnet. Ja. Hvor fanden er havnen henne over? Jamen, nu sidder vi jo så lige ved foden af det, der hedder Lava Tower, som er en kæmpe stor lavaformation, som ligger lige herovre bagved. Vi får lidt frokost, lidt juice, og forsøger at komme os, fordi det har godt nok været en barsk tur op. Nede fra lejren er der 1000 højdemeter heroppe. Og Signe ligger lige og hviler sig. Hun har fået mavepine på turen. Så det siger lidt om, hvor barsk det er, når den stærkeste på holdet ligger der og har mavekramper. We have several signs for mountain sickness. One of the cases is that when people get PO, pulmonary edema, the heart problems, the lungs get filled with the fluid, then it's difficult to continue with the journey. The second part is about the cerebral problems.
People get cerebral problems when the brain gets occupied with the fluid, and then it operates that people get negative sides of. These are the sides of mountain sickness. However, there are some small signs like dizziness, nausea, puking. These are the small signs. But still, if you have these small signs, people can continue on the journey. Hvordan går det med mausen? Jeg tror, det går bedre. Det hjælper lige at ligge lidt ned. Og få ro på den. Det har kørt rundt, som om at... jamen, du ved ikke, du kender det, hvor det hele bare vælter rundt ned i maven. Ja. Og sådan har det været lidt, om jeg havde kvalme, om jeg lige skulle kaste lidt op, eller hvad fanden det har været. Uden at det sådan har været rigtigt. Jeg troede, det var sult. Men de hjalp bare ikke rigtig at få noget mad. Jeg tror bare, jeg har brug for lige at ligge lidt ned. Efter frokosten skal ekspeditionen videre mod næste lejr. Men chefguiden Jeffrey beslutter, at Signe skal have en ekstra oplevelse. Beslutningen er, at vi skal op på toppen deroppe. Ja, nu er maven ved at være i balance, tror jeg. Og vi skal sgu derop. Vi skal på toppen af Lava Tower. 80 meter. Opad. Lige 80 meter ekstra. Altså, hvis man kigger herfra, så er det næsten lodret. Ja. Af hensyn til det igangværende anfald af hjerteflimmer bliver Robert hos Susanne, mens Jon, Jeffrey og Signe tager et par actionkameraer med op på den 85 meter høje klatretur. Og alle os over 50. Ja, vi går ikke derop. Vi har besluttet os for, at det er vi for gamle. Det. Ja, det er den springer, vi skal lige over. Det gider vi. Ja. Man kan se ruten her. Vi er vandret hele vejen her. Hele vejen til Lava Tower. Lava Tower er besejret, og dagens højeste punkt troner bag ekspeditionen, da turen igen går nedad. 950 højdemeter længere nede af bjerget ligger næste lejr. Ekspeditionen forlader den arktiske stenørken og bevæger sig igen ned i det fugtige hedelandskab, der næres af smeltevand fra bjergets sne og is. Det er godt. Får jeg mineraler. Further ahead, if you can watch, just take a note there. If you can see the way up, that is the Barranco Wall. Everybody call it breakfast wall, because it's the part we do very soon after eating breakfast, and you spend your breakfast over the wall. It's very challenging for everybody. So tomorrow I'll recommend the group to start late, so that we don't make so much traffic of the people going over. It's good to be in an isolated part so that we can do at our own pace. Det kommer regn. Sanna er ved at være træt. Hun skvatter lidt på de sten der. Så skal vi passe på, når benene de bliver gummi og stenene er glatte. Så nu skaderne de kommer. Barranco Camp. Line. Se lige her. What the? Det er fedt. Robert, får os lige en high five. High five. High five. 3 ord om dagen.
Hård, vild og dejligt at være tilbage. Hård, følelsesladet og flot. Mangel på ilt, blød snotben. Og bare glad for, at jeg er i mål. Helt oppe mellem skyerne i 4 kilometers højde, kan ekspeditionen smide rygsækkene efter en ubegribeligt udfordrende dag og søge ly fra det omskiftelige vejr. Det samme gør lejrens mange smådyr. Ekspeditionsmedlemmerne går i gang med at spise aftensmad, mens Robert går i gang med at lade udstyr op til næste dag og efterse kameraer, mikrofoner og solcellepaneler. Sol, regn og skyer kommer og går, mens alle lader op til den frygtede væg, der venter næste dag. Det ser meget stabilt ud lige nu, og hjertet er det, der hedder sinusrytme, altså helt regelmæssigt, som det skal være. Så man kan sige, selvom jeg sådan set er opereret for det her og kureret for det, så var det måske meget godt, at jeg tog min medicin med alligevel, fordi det er mange år siden, jeg har haft sådan et anfald, som jeg havde forleden. Men lige nu, tip-top. Barango Wall. Virkelig en flot camp. I morgen skal vi gå ned i dalen her. Skal vi gå op her igennem det her. Ja, helt vanvittigt. Altså, det er totalt lodret. Det bliver vildt. Susanne sagde, at det her har været den hårdeste dag nogensinde i hendes liv. Ja. Og hun er bange for, at det bliver hårdere endnu. Ja. Og det kan jeg godt mistænke, at hun kan få ret i, fordi lige herovre, en 600-700 meter væk fra, hvor vi ligger, der står Barranco-væggen. 360 meter lodret klippeside, som vi skal op af i morgen. Hvis nogen sagde til mig, at vi skal den vej, så havde jeg sagt, det kan man sgu ikke. Ja. Altså, men det kan man åbenbart. Ja. Stop, Tine. Det skal bare... Du skal stoppe det. Jeg kan ikke klare det. Mor. Okay. Det er jo lidt det fede i det her, synes jeg. Det er jo, man er helt kvæstet, når man kommer i lejren. Og så begynder man at glæde sig til dagen efter allerede igen. Ja. Altså, det er jo sindssygt, det her. Ja. Ja, glæde sig og frygte den en lille smule. Jo. Vi har prøvet at fikse noget lys, fordi der er blevet mørkt herinde. Og dagen er gået. Og som man nok kan høre, så er hun ved at være træt. Ja, jeg er træt. Men for at gøre det kort, så har dagen været lang. Og min mor vil gerne sove. Så ses i morgen! I morgen Barranco-væggen op til Caranga-lejren, som ligger ude på sydsiden af vulkanen. Og så er der kun 2 dage til, at det bliver rigtig alvor. Ja, som en dag. Sov godt. Det er den bedste nat, jeg har haft. Hvem der? Jeg sover godt. Ja. Det har jeg gjort alle nætter. Jeg er ikke sådan rigtig påvirket af højdesyn. Altså sådan højden i forhold til at sove. Det sover jeg bare fra. Jeg sover faktisk mere roligt, end jeg plejer at gøre. Ja, det gør hun bare. Hun slet ikke. Hun siger ingenting. Og forventningerne til i dag? Det bliver hårdt op ad den væg der. Det tror jeg godt, vi kan forvente. Men ikke så lang en dag som i går. Den var lang, men jeg tror, den bliver lidt kortere i dag. Ja. Der har vi 2 dage. Så skulle vi meget gerne stå på toppen deroppe. Det vil være ønsketingene. Det er nogle hårde dage oppe, men det er satme også fedt. Altså, det er en fantastisk natur. Men allerførst skal vi lige op af Barranco Wall her. 350 højdemeter. Lodret op. Det er lidt frygtindgydende ud herfra, når man står. Jeg har haft hele natten til at kigge derover. Det var krigsvældig. Det er pænt. Så er vi klar? Ja. Day 5. It's the day we are heading to Caranga camp. The first activity in the morning is to climb Barranco Wall, common name Breakfast Wall. It is 360 meters higher. We need like rock climbing some parts,
just a good experience. I hope everyone will enjoy. We will reach at the top of the wall and then take a short break up there at the top of the wall. Thereafter, we will descend 4 times up and down. Then we will end up at Karanga Camp, 4,000 meter. Barrancovæggen blev dannet efter Kilimanjaros seneste vulkanudbrud for 250.000 år siden. Talrige jordskred og smeltevand har gennem tusinder af år skåret væggen ud af Kibo-kraterets side. Selvom væggen virker lodret, kan man faktisk bestige den rimelig sikkert. Man skal bare lade være med at falde. Er man heldig, falder man blot få meter og brækker benet. Er man uheldig, er der enkelte steder mere end 100 meter ned. Hvert år skal adskillige turister reddes ned af guiderne. Og hver eneste uge er der udstyr, som tabes, og som man aldrig kan få fat i igen. I dag er der regnvejr og diset, og klipperne er glatte. Til gengæld kan man ikke se, hvor langt ned man falder, hvis man træder forkert. Jeg tror, vi er heldige med togen her, så man kan ikke se så langt ned. Fordi hvis man kiggede ned, og der var helt godt udsyn, så havde der været langt. Så det er måske fint nok, at vi bliver sådan psykologisk pakket lidt ind med disen. Så det er godt. Det er sjovt. Det er det. Perfekt. Det er fedt. Good job, good job, good job! Jumbo. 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 Jumbo, jumbo. Ja, det er en hård drenge. Det der, det er de sande helte på det bjerg her. Hold da kæft, man. Prøv lige at kigge op. Det er vanvittigt. Og så Sanne. Hvordan går det? Det går opad. Er det hårdt? Ja, det er sgu hårdt. Jeg er lidt presset. Men ja, jeg hænger i. Et af de bedst kendte steder på Barrancovæggen er den såkaldte Kissing Rock. Et sted, hvor stien er så smal, at man skal læne sig ind mod en udhængende klippeblok for ikke at falde ned. Mange vælger at kysse stenen, når de læner sig frem. Læner de sig bagud, er der 105 meters fald bag dem. Good job, good job, good job! Altså, da man gik derned, det kan vi så ikke se for alt det dis her, men der kunne vi kigge op på bjerget. Og der lignede det bare, muren den var bare lodret. Og så kravlede der sådan nogle små, alle mulige farvede mennesker rundt deroppe. Der var sådan lidt, det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Men her er vi. Efter 3 timers hårdt arbejde bliver Barrancovæggen besejret. 350 højdemeter over lejren kan ekspeditionen holde pause inde i skyerne. Og tro det eller lad være, igen er der kortvarigt mobilforbindelse, så nu får Signe chancen for at tjekke op på sin bedste ven, hunden Mons, som er i pleje hos hendes bror hjemme i Danmark. Jeg pipper du når der er svar. Ja. Spændende at høre, hvordan det går med Mons. Ja, Moni. Dejligt, hvorfor? Ja, Moni. Så er vi halvvejs. Se her, Jon. Lad os sidde resten. Det er ham der. No. Lille bagfjæs. Vi ramte i en regnby igen. Ja. Barrancovæggen overstået i regn og slud. Men skider med det. I regn og slud. Der skal popcornene ud, som vi lige har fået af Tony i den røde jakke her. Så det er jo bare totalt konge. Og hvis man lige kan ane det, så ligger Kilimanjaro lige toppen af Kilimanjaro lige bagved os. Barrancovæggen. Fuck you. Hvad går Sanne? Kom du se det. Jeg kan ikke sige noget. Var det hårdt? Jeg har aldrig drømt om, det skulle være så godt. Godt arbejde, det var gamle. Det er klart, det skulle da godt. Man kan jo se på dig, der står der, og mig, der står her og hiver efter hver aldersforskellen. Ja. Den var godt nok stram. Ja, det er vist
det golde miljø her, kan man sige. Ikke mange planter. Det er fedt. Selvom Barranco-væggen er hård, er prøvelserne langt fra slut for ekspeditionen. Regn og slud siler ned over deltagerne. Alt bliver vådt, og det sidste stykke op mod lejren er endnu en lang, stejl stigning, der er tæt på at knække Susanne. Det går op, og jeg har ikke mere på batteriet. 200 meter. Det har du tilbage. Sådan. Undervejs op ad højderyggen vender Roberts atriflimmer tilbage. Og oppe i lejren står det klart, at Susanne viser tegn på højdesyge. Everybody is at the expectation to do next day. I'm so happy with the group. Very, very satisfied. Hold da, har været så presset hele mit liv. Fy for en skefuld, siger jeg bare, mand. Ja. Den burde hedde Karanga Wall, ligesom Barranco. Er du gal nogle stigninger, vi har lavet det? Og så i regnvejr. Det stod der ikke noget om i jobbeskrivelsen. Det gjorde det ikke. Crazy dag til Karanga Camp. Jeg troede egentlig, det var breakfast wallen, der var tough. Men det næste skridt, det var sgu også. Hvad siger du, Norbert? Det er noget skidt. Og det vil ikke rigtig stoppe. Så nu skal jeg lige vente noget tid, inden jeg må tage den næste billede, som måske kan stoppe det. Og altså den måling, jeg lige har lavet her, den viser atrieflimmer, som det hedder, og en puls på 151, mens jeg bare sidder stille. Og det her, det er jo også et noget rodet billede, må man sige. Så. Mens Robert venter på, at medicinen virker, får ekspeditionen aftensmad, og Signe kan tjekke op på sin hund. Så han er med på tur. De fleste af ekspeditionens medlemmer har i løbet af dagen haft hovedpine. Første tegn på højdesyge. For Susanne er det imidlertid værre. Hun er begyndt at hæve op flere steder på kroppen. Og nu tænker jeg, at vi tager et krisemøde med Jeffrey, og lige snakker om de der lidt hævede fingre. Ja, det havde jeg også i morges. Ja, altså det er jo sådan lidt... De er meget hævede. Ja, der er altså væske i dem. Ja. Og så må vi lige se, hvad han siger. Ja. Fordi Jeffrey er bossen, og hvis han siger, så er det slut, så er det slut. Jo. Ja, ikke også? Så er det sådan der. Ja. Ja. Det skal nok gå. Til aftenbriefingen får alle fyldt batterierne op med masser af væske og kulhydrat. Og så diskuteres de aktuelle kriser med Jeffrey Kimolo, der i sidste ende bestemmer, om projektet kan fortsætte. You know, that's dangerous. You know, I know that the next part is flat or more flat, so should I faint or fall over, it's not dangerous as such, but if I can't get enough oxygen, you know, it's really a problem. So let's hope the medicine works. Otherwise, we'll have to make a plan tomorrow morning about what to do. That is plan A and plan B. Exactly. Now, let's come to plan A, if happen positive ways. Yes, exactly. Det har været en hård dag i dag. Ja. Jeg troede, jeg skulle dø. Ja, det tror jeg også, du skulle. Ja. Ja. Du er brugt. Du skal ikke bare sige det sådan. Jeg Sådan er træt og brugt, og... Men jeg vil lige sige en ting. Jeg har fået det bedre. Du skal lyse lidt mere, for man kan ikke se dig. Dag 5. Dag 5, ja. Fy for en skefuld, mand. Ja, den er... Breakfast Wall, den har fortjent sit navn. Den er gået. Det er vist det vigtigste. Og alle er her endnu. Det var lige før, at det var blevet kriminelt. Men så må vi jo hjælpe hinanden. Og Susanne har fået symptomer på højdesyge. Ja, det har været en hård dag for holdet i dag. Ja, altså, det har det. Det har det, og da Susanne kom på toppen også, altså hun har brugt. Så men, du har fået en Diamox, en halv Diamox. Ja, så jeg kan klare det sidste i morgen. Ja, så ser vi, om ikke det går. Ja. Vi krydser fingre for, at Robert han klarer det med hans fucking hjerte. Vi krydser alt, hvad vi har. Ja. Så er det jo spændende i næste afsnit, om det er 4, der skal på toppen, om det er 3, der skal på toppen, eller om det er 2, der skal på toppen. I hvert fald, så i næste afsnit, så går turen her fra Karanga-lejren videre op mod vores basecamp, og fra basecampen hele vejen op til toppen af Afrikas højeste bjerg. I må vente og se, hvor mange der skal derop til næste afsnit
er udfordringen kampen mod Kilimanjaro. Så godt. Næste gang i udfordringen. Den er sådan helt svulmet op. Det er helt godt nok. 1 kilometer i timen lige nu. Hvornår bliver jeg vist? Det var det hårdeste træk for mig i dag. Everyone say amen. Amen. To the top. We go. Jeg synes, det er hårdt. Er det hårdt? Ja. Jeg synes, det er lang vej. Det render bare. Er det koldt? Jeg synes, I skal fortsætte. Jeg har fået højt i sindssygt.